Tro giver håb. Det siger Gud. Han hjælper mig med at se det gode i alle mennesker. Han lærer os at gøre os til det gode menneske. Det rigtige menneske. Min mor fortæller altid om, hvordan hun drømmer om Herrens velsignelse. Hans kærlighed og evig forståelse for os. Hvordan han tager vores hænder og fører os mod klarhed. Du er lidt en skæv udgave af Maria. Jeg håber ikke, du stadig har kontakt med Josef. Hvorfor ikke? Hvornår skal du hjem i dag? Det ved jeg ikke. Har din mor ikke sagt, at... Kære Gud, Fader og Skaber i himlen, vi takker dig for din retfærdighed og beder til dine sande ord. Vi betror dig vores fortvivlelser og svagheder, som du med din storslåede kærlighed holder om, bringer os i sikkerhed. Vi takker dig for at lære os at elske hinanden, ligesom du elsker os. I Jesu navn går vi til bords at spise drikke på dit ord, dig til ære, os til gavn. Så får vi mad i Jesu navn. Amen. Jeg tror, at Herren vil velsigne dig for sådan nogle fine ord, Maria. Man kan mærke, at du finder mere og mere hjem til Gud. Det kan Gud godt mærke. Jo, jeg tror også, jeg vil få mere forståelse for hans gaver til mig. Du ved, hvordan at min karakter bliver bedre, og hvordan jeg bliver ros på arbejdet. Hans hjælp har hjulpet mig. Altså, kan du ikke lægge den der mobil væk, når vi sidder og spiser? Det er simpelthen så uhøfligt, den skal ligge der og brumme. Undskyld. Nu tager jeg af, så kan vi tage opvasken sammen. Maria, kom og hjælp mig. Hvad siger Bibelen egentlig om kærlighed? Jamen, du kender jo godt til næste kærlighed, ikke? Det er mere det der med at elske nogen og blive accepteret for det. Altså, at elske så meget, at du måske er nødt til at bryde regler. Jamen altså, har det her noget med en dreng at gøre? Nej, jeg spørger bare ren nysgerrighed. Du kender bedre til Guds ord end jeg. Jamen altså, det er usundt at bruge forelskelse som argument for at overtræde det skrevne. Det er forkert. Det er nærmest sygeligt. Dem, som mener det modsatte, de får jo ikke Guds velsignelse, det ved du da. Det var bare... Faktum er, at manden elsker kvinden, ligesom kvinden elsker manden. Det er skønt forelskelse og en følelse, alle kan fortjene sig af. Hvis man ser anderledes på de her forhold og overskrider det skrevne ord, f.eks. ved, at man tænker, at mænd kan elske mænd, jamen så er det ikke ægte kærlighed. Lyver jeg over for mig selv? Svigter jeg den tryghed, som Gud altid har vist mig? Det lys, der tændes for mig, så jeg ikke skulle kaste mig ud i et farligt mørke. Den forståelse, han altid har givet mig. Men nu sidder jeg her og falder ned i et hul, hvor den eneste, der kan trække mig op, er Gud. Men hvem siger, jeg vil op? Hvordan kan jeg være skabt til at være mig selv, men samtidig gå imod Guds ord? Skal jeg ikke over til? Det kan du tage. Hvorfor kommer du for sent? Det ved jeg ikke. Er det det så vanligt, I gør? Mener du, jeg ikke bruger min tid fornuftigt? Jeg mener ikke så meget. Ellers tør du bare. Sig stop! Lad være med, Sif. Stop! Hvad siger du? Stop, Sif! Jeg kan ikke høre dig. Hvad siger du? Stop, Sif! Ej, Maria.
Tak Gud, fordi du er her for os, når vi føler os alene og i nød. Tak fordi du accepterer os og elsker os for dem vi er, og ikke for dem som andre synes vi bør være. Af hjertet tak Gud. Amen. Hvor var det smukt, skat. Jeg er sikker på, at Gud altid vil elske dig. Det er bare så fint at opleve, hvordan du finder fred i mor. Jeg bliver så nødt til at fortælle dig noget. Det kan snart ikke være mine egne tanker. Men du ved da, du kan fortælle mig alting, Maria. Du har måske hørt mig snakke om en, der hedder Sif. En, som jeg arbejder med og har været meget sammen med. Det er måske lidt kompliceret, men jeg tror, jeg forelsker hende, mor. Altså sådan rigtig forelsket. Hvad er det, der du siger, Maria? Hvad er det, der du siger? Er du blevet fuldstændig vanvittig? Du ved, hvad der står i Bibelen. Du kender da Guds ord. Du ved, at to af samme køn ikke kan være forelsket. Jamen, mor, jeg kan jo ikke gøre for, jeg elsker hende. Nu henter jeg Bibelen. Så kan vi sammen læse, hvad der står deri. Det her, Maria, det er bare en prøve. Du ved jo, det er Guds ord, der bestemmer, om du skal i himlen. Det er da lige meget, hvad du føler. Det ved du da. Hey, jeg er på Maria. Sidder du og venter på Jesus og står på dit ved? Sif, hvad laver du? Maria, jeg er så ked af, at jeg ikke kom til tiden i går. Jeg forstår godt, du er frustreret over alle de ting, der foregår mellem os her for tiden. Men du kan så ikke slippe nu. Sif, jeg elsker dig.